Er du træt af støjende hjul? I mange professionelle miljøer kan selv små støjkilder skabe unødvendige distraktioner. Altså, der er nogle salonger i kælderen, hvor man har holdt møder, og der har vi da løbende fået tilbagemeldinger om, at det var dejlige omgivelser, det hele forløb jo godt, og serveringen var i orden, men at de kunne høre de der vogne, når de kørte med hårde hjul hen over fliserne af ovenover. Så der stod et andet til, men så er det bare vigtigt, at kunden oplever, at der bliver taget hånd i hanke med det samme. Og det tror jeg, de fleste vil opleve. Gæsterne kan opleve mindre støj for gangene. Det er jo først og fremmest det, gæsterne oplever. Der er jo også mange personaler, der så oplever mere bekvem omgang med de vogne, de bruger i deres arbejdsdag. Som ansat oplever mindre rystelser i vognen, når man kører med de nye blødere hjul. De har kunnet sætte tempoet en lille smule op, altså køre lidt hurtigere, end de gjorde før, uden at det går ud over støj og komfort. Ja.